Kære Elsebeth, stort tillykke med din dag i dag. Du har jo mange år været en trofast del af vores lille selvbestaltede her. Men da du som vores ubestridte kaptajn og general igen, jeg nåede haverens pensionsalder, så er haveren i opløsning. Og vi har meget tyst igen her i et lille, men hyggeligt og meget intimt kloster, lige her uden for Rosa. Vi vil med denne milepæl og festlige aften for dig, Elsebeth, inviterer dig og alle dine gæster med til vores aftenmesse. Og normalt så har vi jo aldrig messe sammen med vores brødre. Men på grund af denne specielle dag, så gav vores abbedisse altså sin tilladelse. Og jeg fandt ud af, at hun skulle faktisk i biografen og se noget med noget engelske 50 shades. Ja, så vi fik lov at være sammen med vores brødre i aften. Og der er som sagt både unge og ældre brødre, og de vil stå for messen. Og bagefter, så vil vi forene os med alle her i festsalen til en fælles aftenlovsang. Nu kommer de vist. Playing the long balls. Hvorfor er vi samlet i dag? Er der nogen, der har fødselsdag? Vi hører om en glad og frodig kvinde. Hun er fyldt 50 år helt alene. Særlig i Horsens og i Østen.
Fight.